Der findes mange forskellige klubber i Danmark. Den sidste nye hedder McClub. McClub er en helt ny sandwich fra McDonald's med sprødstegt kylling, et lækkert stykke bacon og smagfuld karrydressing. Og så koster det kun 19,75 at blive medlem af McClub. Nu kommer stormen med vindstyrke 10. It's a real bad one, right in our path. Se Josh Clooney og Mark Wahlberg i den helt forrygende spændingsfilm The Perfect Storm. Nu på video og DVD. Efterhånden som håret vaskes, kan farven falme. I find the right shampoo. I keep my color longer. L'Oréal introducerer ny Elvital Nutri Filter Shampoo til farvet hår. Med en farveplejende formel, der beskytter håret fra rod til spids. Ny Elvital Nutri Filter Shampoo fra L'Oréal. Nummer 1 i verden inden for hårfarver. And I'm worth it. Kom ind over, Sigurdsen! Nye tider vinder forude. Vi skal dreje en fix klassisk propagandafilm for Tuborg Bryggerier ude i herop. Propaganda? Ja, vist. Og de har frit slag på alle hylder, når bare der er elektrificeret tam-tam og dramatik. Har de nogen idéer, Sigurdsen? Ja, jeg forestiller mig følgende. I mørke rum danser ungdommen alene og hver for sig til elektronisk monoton tam-tam under indtagelse af vand og hovedpinepiller. Heldigvis er hjælpen på vej. Ind kommer Tuborgs mundre ølkusk, og alt bliver dejligt. Skål! Slut med elektronisk tam-tam. Frem med Tuborg Classic. Mal, mundt og unge Sigurdsen, happy in. Og jeg siger dem, kun det bedste bliver klassik. Og dette er en klar klassiker. Skål. Lisi har nu gjort det endnu mere enkelt. Nu kan du også bestille på nettet. Og naturligvis med de mange fordele, der er en selvfølge hos os. Bestil for eksempel en Philips DVD for kun 189 per måned. Inklusiv levering, montering og fuld service. Dom, det er fra Lisi. Jeg hedder Peter. Lisi, helt enkelt. Bestil på lisi.dk eller ring 8x8 nu. Nogle vælger traditionelle metoder, når det gælder sikkerhed. Andre har valgt den helt nye Ford Mondeo. Med det avancerede Intelligent Protection System. Al den sikkerhed, du behøver. Den helt nye Ford Mondeo. Built to lead. Du er Bjarne. Ved du, har rigtig mange fotomodeller lever af? Deres udseende vel særkens? Nej, hør nu her. For at holde den slakke linje, napper du en skive groft knækbrød, stryns let på steg, og der behøver ikke at være nær i midten. Friske salatblade, solmoden tomat i skiver, og hvis der er lidt showman i dig, så drysser du lige lidt hakket purløg på potet. Ja, hvad mere kan man forlange? Næh, ja, det skulle lige være en fotomodel til at spise den her. Det er sjovt, du siger det. Det tænkte jeg faktisk på lige før, da du sagde det der med purløg. Der ligner du en model. Jeg tror godt, du kunne arbejde som fotomodel. Tror du virkelig, Bjarne? Ja, i Kødbyen, Arne. I Kødbyen. How wonderful life is when you're in the world, world. If I was on a rooftop, I'd kick off my shoes. Bestil Star Tours sommerkatalog nu. Ring 38 38 31 00. Skinny? Forget it. Nu kan du få fire gange så fyldige vipper. I use Voluminous mascara for L'Oreal. Det handler kun om volumen. Really? Fire gange mere volumen for fire gange fyldige vipper. Ny Voluminous mascara for L'Oreal. Because you're worth it. Det er rigtigt nok. Jo større mand, jo større baby. Godt, vi har Kleenex lommetørklæder. Kleenex balsam, et farvel til røde næser. Hej, tubør i Superbas, prøv et lille smil. Nu skal vi have fast, friske frugter har vi der. Stegen er lige her. Oh, yeah.
er så glad i dig. Indkøb er online. Mælken er til dig. Husk desserten til din gæst. Til dig for så Superbest. I januar holder Superbest åbningsfest med masser af gode tilbud. Ugens prisvinder, Galler og Jessen Pollock chokolade. Kun 14,95 per pakke. Til dig for så Superbest. Jeg er så glad i dig. Superbest. Vi samler på glade kunder. Kom da mi. You afraid of them? Min bedste vens bryllup. Mandagsfilmen i aften efter barnpremieren kl. 20.30. I grunden er det meget simpelt. Forskellen er friskheden. Omkring et døgn efter bagning er brødet ude i butikken. Og så bruger vi fint udmalet rugmel samt en velpasset surdej til rugbrød. Og bagestærk hvedemel til hvedebrød. Resultatet er saftig konsistens. Brød, der smager af noget. I øvrigt bagt uden konserveringsmidler. Det er faktisk det hele. Det gode fra Schulstad. Brød med karakter.